Hallo og velkommen til. I dag skal vi spille Defron. Et Mirror Defron. Og præcis hvad det betyder, det ved jeg ikke, men det lød lidt interessant. Og så er det single player Adventure Defron. Med en god historie og unikke, det hedder vel også på dansk, og sjove levels med spejle. Masser af spejle. Det er lidt spændende, det vil jeg sige. Det er også der, jeg tog hende på, fordi hun ligner lidt sådan... Hun har fået lidt sådan en reflection på, på det der sølv noget der, så... Hun ligner lidt et spejl. Det er tættest på et spejl. Enten, nej, så også om det er Silverman, men han er grim. Så jeg tænkte, hun var altså lidt køn at kigge på hende her. What? Hvorfor bevæger den sig? Hvorfor lidt? Okay, få den tilbage. Jeg starter bare, tror jeg. Okay, jeg vågner, og jeg hører noget banke på glasset. Først tror jeg, det er vinduet. Men så finder jeg ud, det kommer fra spejlet. Jeg skal putte mine briller på. Hvor har jeg mine briller hen? Se, jeg har faktisk... Altså, det her skin, det er faktisk indbygget briller. Så meget bedre. Ja, det vil jeg sikkert. Kan man jo kalde det. Okay, det er please ikke noget med jumpscare, vel? Det magter jeg ikke lige. Okay, det bliver højere og højere. Hvad vil vi lige? Ej, er du okay? Hvem er du? Det er... frøken spejl, okay. Ikke mis... frøken minut. Det er mange, der sådan forveksler de to, åbenbart. Hun er simpelthen i... hvad hedder det? En styr område der. Og et spejlunivers. Hvad spejl er connected til et andet spejl i den virkelige verden? Ja. Og min spejlklon har så brugt en besværgelse til at blive byttet plads. Så hun er i den rigtige verden, jeg er her. Okay, jeg skal bare følge trapperne, og så er der nok nogle forventninger. Hvad er det her for noget? Det var lidt spændende. Det er også bare spejl, eller hvad? Ah, okay. Det er ud for, at der måske bare er mange spejl. Ja, der er spejl. Nå! Ja, hver spejl ført til. Ja, okay. I get it. Okay. Det så bare lidt den ene der. Men der er faktisk ret mange. Det er sådan noget Stairway to Heaven, det her jo. God sang. Question mark. Wait. Nå, wait, så her er der... Ja, okay, jeg skal bare lige tjekke. Og jeg strikker ud eller noget, okay, super. Så jeg skal egentlig se, hvad der foregår på den der. Så her skal jeg hoppe over, fordi at det... Nu kan jeg så ikke se noget. Så skal jeg... Men den er spejlvend, jo. Right? Nej, det skal jeg ikke. Wait, what? Nu finder jeg lige i midten. Ah, det var jo da stupid. Og så skal jeg hoppe herover. Ja, okay, okay, så det, ja, det passer. Sådan der. Ja, den er lidt nemmere at line up med, nemlig. Den er også i midten, cirka. Lidt, måske lidt til venstre fra midten. Og så, ja da. Og... Wait, what? Ah. Okay, jeg tror nok, den går. Og det er en frø, han sendte ned for. Okay. Her skal jeg så bare... Det kan jeg godt gøre sådan her, det går lidt hurtigere. Og så skal jeg hoppe her. Ja. Okay. Det er faktisk meget sjovt der. Så skal man se herind. Men jeg kan ikke se mig selv. Nå. Question mark? Nej, wait, what? Jeg skal ikke. Men hvad? Så skal jeg læse om stedet. Er der en spændende bog? Det er der, okay. Wait, der stod der. Hvad stod der? Jeg spamklikkede bare. Jeg ringede lige om, hvad der stod. Ej, det er dumt. Er der flere bøger, jeg kan læse? Jeg kan ikke komme. Wait, der er den, der lyser. Nå, der er nogle mange. Wait, what? Og så fik den ly... Var der andet, der lyst? Næh. Next? Okay, forvirrende. Nå, men så må der være en dør her, ja. Okay, det er faktisk meget sjovt, det her.
Wait, no, that, okay, that... Wait! Nej, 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 nej. Uha, oh, jeg havde mistet liv på før, jo. Ah! Hvordan skal jeg bruge den her til? Nå, for søren. Ah. Okay, det... Okay. Fair nok. I like it. Wait. Jeg kigger over på den anden side. Nå, okay, så jeg skal... Hop her. Og hop her også, cirka. Okay. Kan jeg se? Jeg går ud fra, at jeg skal... At jeg bare skal... Wait, what? Hvad skal op? Nå, det er fordi, det er det spejlvendt. Nå, så spejler den her vej i stedet. Ah, I get it. Okay. Og... Længere endnu? Måske? Ja, nah, fuck. Nah, fuck. Åh, oh, nej. Jeg var lige ved at være der, jo. Nej! Nej, når jeg fejler et hop, så mister jeg momentum, så fejler jeg de andre også. Det er nemmere at vende sådan her. Nej! Hvorfor gør den det? Hvorfor gør den den der? Den der, det der. Hvorfor gør den det? Nå, okay. Det virkede. Super. Okay, jeg skal finde en ting, der er anderledes. Det er sikkert det æble der. Nej, det er det ikke. Bold ved... Den tager vi lige til sidst. Der er en bold af mig. Der er et andet her. Nej. Er det ikke? Det lyser der. Nå, det er måske bare på grund af lyset derinde. Nå, ja, det er lyset. Okay, super. Never mind. På bordet... Planten. Nu lyser det. Nå, så kan jeg komme herind, eller hvad? Ah. Okay, står her. Okay, det... Så den her, den gør ingenting. Men den her, den gør... Okay, det er trippy. Wait, what? Hvordan kan man... Hvordan er en kant, så den ikke kan... Ja, det må det være. Okay. Wait, kan man hoppe sammen med dem? Det kan man sgu godt. Ej, dem savner faktisk. Det var faktisk, det var sjovt, at det var Halloween med det slik. Det kunne jeg godt lide. Ah. Wait. Hvad fanden skal jeg så? Nå, jeg skal... Ah. Så, jeg skal igennem her. Okay. Og så skal jeg op. Ah. I get it. Og så her er der ingenting. Jeg kan faktisk stå her. Og det kan... Jeg ved ikke, jeg var over, hvorfor tænkte jeg, at jeg skulle teste. Det er fordi, jeg kunne se, at der var ikke noget der, men det var der... Ah, men det var... Ja, det ved jeg ikke, hvorfor jeg synes, jeg skulle. Det var... Ja, det var den grund til. Sådan der. Okay, så den grund, jeg kunne gå bag den her gang. En ko. Okay, jeg kan godt lide det, at der er alt muligt sådan nye ting med. Hvis faktisk ikke alle de her ting, det var i Crazy. B-hoppende ko. Let's go. Ja. 4 missing pieces. Ja. Det er... ja, okay. Der er noget her. Der mangler nogle cupcakes simpelthen. Ja. Så mangler der jo også... Det kan vi lige se, at... Er der noget på det bord derovre? Det kan jeg faktisk ikke se, men det kan godt være... Det er der. Okay. Så er det jo... Der mangler nogle puder. Ja. Ja. Så mangler der... Telefonen er der. Kurs bakker rundt, og så spam er over alt, men jeg tænker, at det er ikke så sjovt. Så vi prøver altså lige, så vi ikke lige kan spotte, hvad det er. Okay, den låter bare ikke ind herover. Man kan lige se bunden af den. Det kan... Ej, det er mærkeligt, det der. Hvorfor gør den... Nå, okay, men den fungerer. Og den er også ens. Okay. Jeg går ud fra... Ja... Det er jeg glad for at spotte. Der er 2 kopper te på den der, det bord der. Det er godt nok svært at se, men fra en rigtig vinkel, der kunne jeg lige se det. Jeg kan bare ikke se, hvad det ellers skulle være så. Sofapuderne har jo. Hvad med tæpperne? Der er ikke noget med tæpperne der. Den spejlvendt, den der. Den er ikke spejlvendt, den her, er den? Jo, det er den så. Nej, det synes jeg bare ikke, den er. Jeg synes, den der vender sådan rigtig. Nå, det er også lige meget.
Hvad fanden altså? Okay, nu kommer jeg til, hvor jeg ikke magter at kigge mere, så nu går jeg bare rundt og ser, om der ikke kommer den der frem. Så bare lukket. Fordi jeg kan ikke lige se, hvad det skulle være. Jeg kan med det vindue her, vel, så man kan komme. Nej. Og spejlet, det må være den, man skal igennem. For at komme videre til næste. Med natbordet her. Det kan jeg sgu da ikke se. Altså, det er i princippet to puder, der mangler. Men det tæller bare som en, ja. Hvad fuck? Jeg er jo blind. Altså, legit. Ej, hvor er du. Ej, det, hvorfor kan jeg ikke se det? Hvorfor kan jeg ikke se det? Wait. Åh, oh, shit. Okay, så skal jeg... Op. Ej, jeg hopper for tidligt. Fuck. Hey! Ja. Wait. Åh. Oh. Okay, altså, der er virkelig... Jeg ved godt, det er ikke de sværeste levels, men der er virkelig mange ting i det her, som der ikke er i normale sådan nogle maps. Det er faktisk ret fedt. Ja. What the f... Okay. Dør jeg den? Nej, okay, man kan bare... Okay. Og det er bare, når det er kister. Ah. Som bare gjort med... Okay. Er der mere? Ja, der er mere. Skal jeg... Okay, det er faktisk... Igen, ikke svært, men det er cool lavet, det vil jeg sige. Wait. Jeg skal selvfølgelig... Nå ja. Jeg skal godt... Den er... Der skal det her se. Nej. Wait, okay. Nu skal jeg jo se. Oh, fuck. Okay, så den er... Det er jo svært at sige. Her måske. Jeg kan ramme det. Ej, hvorfor? Det er jo så, det er virkelig svært, når man ikke har en væg at gå efter i forvejen. Det kan jo ikke... Hvor det er så svært. Ja, så muren er midt på den der. Det vil sige, at den er... Herop til. Det er faktisk næsten toppen af muren, det der. Nej, den skal lidt højere op. Wait, what? Er det ikke der? Ah, dommer. Gør den ikke? Hvor? Det er den her højde, altså man skal den længere ind, måske. Wait, har jeg smadret væggen? Næh. Hvorfor er det her det sværeste i verden? Altså, hvad? Jeg skal... Er det ikke skyde den der, vel? Det troede jeg havde prøvet... Ej, men hvor jeg også bare en hat, altså... Holy shit. Så er det jo mega nemt, til bare... Fuck, jeg er en idiot, mand. Wait, det er mit værelse? Åh oh, nej, ikke eller andet jumpscare. Hvad sker der? Åh oh, nej. Hey. Åh, oh, hun gider ikke danse. Okay, det går hun sådan en der. Jeg kan ikke nå dig, selvfølgelig kan jeg nå dig. Kom her. Åh, oh, dø! Okay. What the fuck? What the fuck? Okay, det var faktisk... Jeg ved godt, det... Jeg kan faktisk godt lide... Det var ikke et svært map.
Udover, altså hvis man kan finde ud af at bruge hjernen, som jeg så ikke kan, så er den nem. Men det kunne jeg ikke, så for mig var den lidt svær. Det var faktisk nice. Det kunne faktisk virkelig godt lide. Det var anderledes. Jeg kan godt lide en ting, der er anderledes. Det er virkelig nice. Okay, så er der også lavet andre. Troll Run Death Run. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet hans troll runs. En hard death run også. Altså, hvis det er sådan noget kreativt nu, ligesom det her, han har lavet her, så kan godt være, jeg skal gemme de koder her, faktisk. Jeg kan godt være, at de skal skrive de her koder ned, faktisk. Det tror jeg, jeg vil gøre. Og så prøv at kigge på dem på en anden gang, fordi jeg kan godt lide det. Jeg synes, det var mega nice map. Så hvis jeg synes det, smid mig gerne videoen et like, hvis jeg så pris på. Så vil jeg bare egentlig have en rigtig god dag. Ja. Hej.